min første opgave her på scenen, det er at sige velkommen til ekspræsidenten. Nu har vi haft præsidenten, nu kommer ekspræsidenten. I USA, der er ekspræsidenten væsentlig sejere end præsidenten. Det er bare min personlige holdning. Det må I selv lægge rode med. Her kommer Kirsten Hastrup. Ja, tak for introduktionen. Jeg skal ikke så meget opholde mig med mit eget forskningsområde, som jeg skal opholde mig ved videnskabernes selskab, som simpelthen er det opdrag, jeg har fået og delvis givet mig selv, fordi det interesserer mig. Det Kongelige Danske Videnskabernes Selskab blev oprettet den 13. november 1742, som vi allerede har hørt. Og her skal jeg se tilbage på selskabets begyndelse med særlig henblik på at belyse bidraget til kortlægningen af det danske rige. Det var kong Christian den 6., der oprindeligt lod sig inspirere til at støtte et sådan selskab, blandt andet fordi han ikke ville stå tilbage for sine kongelige kolleger i udlandet, som oprettede det ene lærte akademi efter det andet. Kongen havde allerede en kyndig mønt- og medaljekommission, som han bad om at se på sagen. Kommissionen bestod af lensgrever og gehejmeråd Johan Ludvig Holstein, Hans Gram, Henrik Hjelmstjerne og Erik Pontoppidan. Gram, som vi ser her på billedet, forfattede en plan for det kommende Collegium Antiquitatum et Historiarum Patriae, jeg går ud fra, at I ikke behøver oversættelse her, som blev oplæst på det stiftende møde den 13. november. Af planen fremgår det, at kollegiet skulle arbejde med historie i bredere forstand, især den, som knyttede sig til hele den nordiske historie, i særdeleshed hvad Danmark og Norge og derunder liggende provinser og lande angår. Det var et tidspunkt, hvor det dansk-norske rige faktisk var temmelig meget større, end nogle af landene er i dag. Og I kan se, Grams forslag her til oprettelsen af sådan et selskab der. Og forslaget blev vedtaget af de forsamlede, som det fremgår af mødeprotokollen, hvoraf der her gengives en side. Mødeprotokollen blev ført af Hjelmstjerne, som med rette kan siges dermed at være blevet selskabets første sekretær, eller generalsekretær, som det hedder i dag, og med dette dokument, som er præcis 275 år gammel, blev selskabet stiftet. Kong Christian den 6., til hvem Holstein havde en nær forbindelse, glædede sig og udstedte et reskript, det vil sige en forordning, eller hvad vi nu skal kalde det, af 11. januar 1743, hvor i han bifaldt planen om en udvidet portefølje, ikke mindst hvad angik, som han sagde, vore rigers og landes historier, både i almindelighed og stykkevis, samt deres geografi, sprogene og alle gamle såvel som nyere sager. Det var et ret bredt program, der blev lagt frem her. Kongen tilstod samtidig selskabet 1000 rigsdaler af partikulærkassen, samt ikke mindst sin protektion. Og som I kan se, var det en tid, hvor rødt velurfløjl var i høj kurs, og jeg har gjort mit for ligesom at ramme farvetonen her i dag. Men kongen opfordrede ved den lejlighed selskabets kommende medlemmer til med flid at studere alle temaer, hvor der var nyt at opdage, og diskutere det på sine jævnlige forsamlinger, og hvad som er tjenligt og anstændigt deraf at udgive for lyset. Det tidligste billede af en sådan forsamling, eller altså et møde i videnskabernes selskab, findes i en sørgetale for dronning Louise, det var Frederik den 5.'s første hustru, der blev forelagt selskabet af Holsteins søn i 1752. Det er et temmelig stiliseret billede, hvor de lærte i frakkeskøder lytter til taleren, som står i stram positur over til venstre i billedet. Helt sådan ser det ikke ud i dag. At udgive for lyset, skrev kongen, det var en af opgaverne. Og det antyder faktisk drivkraften i den europæiske oplysningstid, som var en del af rammen for selskabets etablering. Den var også en del af forklaringen på, at man i mange lande, som nævnt, oprettede lærte akademier, hvis opgave det var at indsamle og formidle viden. Det var ikke mindst de nye store oversøiske ekspeditioner, som bidrog til en almen og accelererende videnstørst, og ikke mindst et behov for at systematisere disse uanede mængder af ny viden, der kom til Europa. Kong Christian den 6. lagde ud, som altså var vores grundlæggende konge. Han lagde ud med at bede om bistand til publiceringen af sin norske rejse, som faktisk havde fundet sted allerede i 1733, et par år efter hans tiltrædelse.
Arbejdet havde trukket ud, selvom kobberstikker og andre havde været i gang længe. Holstein, der jo var en slags præsident for selskabet, foranledede dette til at påtage sig opgaven, men det løb lige så stille ud i sandet, og efter kongens død i 1746 blev det helt opgivet, i hvert fald i det regi. Christian Molbech skriver høfligt om dette arbejdes fallit i sin jubilæumsbog fra 1842, det vil altså sige 100 år efter selskabets indstiftelse. Og han ser tilbage og siger, at dette foretagende, altså det der med at udgive kongens norske rejse, når vi ser hen til tiden og de omstændigheder, hvorunder det måtte have været udført, ikke ville have givet enten kongen eller historien noget reelt udbytte, må vel indrømmes. En lille bog blev det dog til, men ikke i selskabets regi. Men i 1992 udgav Hendes Majestæt Dronningens håndbibliotek en faksimile udgave af det oprindelige manuskript med kobberstik, og I kan se pragtværket der til venstre i billedet. Men i sin tid mente Molbech som sagt ikke, at der var meget videnskab i materialet, og det var jo det, selskabet var sat i verden for at publicere. Men han priste ikke desto mindre kongens bedrift. Det er bekendt, at Christian den 6. har været en af de meget få danske konger, der, og det er Norge ledsaget af sin dronning, har gjort landrejsen gennem Norge fra Christiania til Trondhjem, og derfra endnu rejsen til Bergen, samt videre til Kristiansand. Rejsen selv var naturligvis yderst besværlig, og må have været adskillige skildringer værd, synes man nu i dag. Et helt hof i den tids vidtløftige skikkelse, som Molbech siger, skulle flyttes over fjeldveje og gennem skærgårde, og vi ser et eksempel her. Faktisk omfattede selskabet hele 192 personer, der skulle over alle de samme pas på vejen. Når Christian 6. efterfølger, Frederik den 5., ønskede et fortsat samarbejde med selskabet, og nu med henblik på et mere spidsvinklet og større kartografisk projekt end bare en beskrivelse af en kongelig rejse. De gamle kort, eller de gældende kort, var ikke tilforladelige, og de udviklede sig faktisk slet ikke. Man kopierede bare, eller bearbejdede gamle kort, som blandt andet Pontoppidan gjorde det i sit bredt anlagte topografiske værk. Så fik jeg også lige et billede med af Pontoppidan, som var den sidste af de grundlæggende fædre. I videnskabernes selskab var man faktisk også på ret usikker grund, hvad angik matematisk korrekt kortlægning. Man blev hjulpet i gang af en ung student, som i februar 1757 indsendte et forslag til selskabet, der var stilet til kongen. Den unge mand, Peder Kofod, tilbød at lave præcise kort over hele Danmark. Han bad ikke om nogen løn for arbejdet, udover at blive udnævnt til professor i matematik i Odense. Kofod talte godt for sig, og det blev besluttet at lade ham begynde med Københavns Amt. Når det var gjort, kunne man se, om kortene var pålidelige, og så kunne man tage den videre derfra. Kong Frederik den 5. stillede sig begejstret bag tanken. Peder Kofod kunne således gå i gang, men de forhåndenværende landmålingsinstrumenter var ikke gode nok til at indfri hans ambitioner, så han måtte først lade fremstille et horisontal og vertikal vinkelinstrument efter egen invention og tegning. I kan se det der på billedet. En beskrivelse af dette instrument blev sammen med det færdige kort over Københavns Amt forelagt selskabet den 13. november 1758. Man var tilfreds med arbejdet, og Kofod fortsatte med at opmåle Roskilde og Frederiksborg Amter. Han døde dog brat i august 1760, inden kortene var færdige, og hele kortlægningsprojektet skulle tages op til fornyet overvejelse. I 1761 forelagde selskabet kongen en ny plan for kortlægningen af riget, og kongen svarede tilbage i en resolution, hvor i han bifaldt den fremsendte betænkning og meget omstændeligt fastslog, hvad han ønskede af kortlægningen og hvorfor den var afgørende for landet som helhed. Samtidig siger han, at der i tilknytning til projektet skal uddannes habile landmålere og gives nationen smag for de matematiske videnskaber. I den forbindelse fastslår han, at rundetårn må sættes i stand, så det svarer til de bedste europæiske observatorier, og således at folk med lyst til landmåling har et sted, hvor de kan øve sig i astronomiske observationer. Og så kom kortlægningen for alvor i gang med Thomas Bugge, som stod i spidsen for indsatsen helt frem til 1815. Han var medlem af selskabet og leder af observatoriet i rundetårn. Han var i øvrigt også i et par omgange rektor for Københavns Universitet.
For uden ham var der naturligvis rigtig mange skiftende deltagere i marken, som over de næste mange år var med til at sikre, at landsdel efter landsdel blev kortlagt, inklusiv hertugdømmerne Slesvig og Holsten. Bugge udgav selv en bog om opmålingsmetoden i 1779, som også var en lærebog til kommende landmålere. Han indledte med følgende bemærkning, som også er en bemærkning om videnskabernes selskab. Iblandt de priselige arbejder, hvilke det kongelige danske videnskabernes selskab har foranstaltet til videnskabernes fremtag, det almindelige nytte og landets ære, er de geografiske kort over Danmark er et af de ubetydeligste. Uden at tale om den forbedring, som den matematiske og politiske geografi deraf kan høste, så vil dette klogeligt overlagte og veludførte foretagende, han var selv en del af processen, give rig anledning for statsmanden og landhusholderen til mange beregninger, i sig selv vigtige, men førhen umulige, fordi de satte forud en nøjagtig kundskab om landets størrelse. Af hans eget kort, som jeg lige har medtaget her, som er upubliceret, der fremgår det tydeligt, hvor lille København stadigvæk er, og hvor hurtigt man kunne nå fra Rundetårn ud i resten af landet. Men foruden den geografiske kortlægning stod Bugge siden 1765 også i spidsen for det nye landmålingskontor under Rentekammeret, som skulle udføre en økonomisk kortlægning. Den skulle vise, hvor store arealer, der optoges af agerjord, enge, skove, heder osv., og den skulle bruges til en taksering af jordværdien af de enkelte bedrifter, som igen skulle benyttes til bestemmelse af hardkorn med henblik på skatteligningen. Så der var virkelig noget i gang ved den tid. Og det fandt sted i en tid netop, hvor en markant omkalfatring af landbruget trængte sig på i form af gennemgribende landbrugsreformer og udskiftninger. Der blev nedsat landbrugskommissioner i 1784 og 1786 til at gennemføre reformerne, og i 1789 blev der udstedt love om bondens retssikkerhed. Med andre ord, og det er delvis pointen med det her, den politiske og den videnskabelige udvikling var snævert forbundet i de forskellige former for kortlægning, der fandt sted i denne periode. Afstanden mellem selskabet og samfundet og den enevældige konge var tilsvarende kort. Under kong Frederik den 5. kom Island også i søgelyset. Dette lands topografi kendtes hovedsageligt fra andenhåndsberetninger, som enten var meget sparsomme eller temmelig fantasifulde. I det hele taget var Island i det 18. århundrede en meget forsømt del af kongeriget. Landet havde været hårdt ramt af den lange kuldeperiode, som man i dag kalder den lille istid, som sådan løb fra ca. 1350 til 1800. Men man vidste meget lidt konkret om landets tilstand, fordi besejlingsforholdene også var blevet vanskeliggjort på grund af nye vinder osv. Så kongen sendte Niels Horreborg til Island, delvis som straf for en lille administrativ skandale, og havde lavet et nyt og ganske præcist kort over landet, som erstattede de gamle middelalderkort, som havde været enerådende. Udover at sætte udskibningshavne på kortet, på det kort vi ser her, angav Horreborg også, hvad der udskibedes fra hver enkelt kød, fisk og hvad den måtte være. Igen et eksempel på sammenvævningen af geografi og økonomi. Men kongen ville vide mere. Der cirkulerede de særeste beretninger om landet i hele Europa, som han ikke kunne sidde overhøre i. Ved et reskript af 23. april 1751 beordrede han derfor to islandske studenter i København, filologen Egert Olafsson og medicineren Bjarni Paulsson, til samme år at foretage en rejse til Island for at kortlægge landet i geografisk, politisk og økonomisk henseende. Samtidig beordredes det var enevælden stadigvæk, videnskabernes selskab til at instruere de to studenter, og i øvrigt til at modtage de hjemsendte journaler og holde kongen underrettet om deres indhold. Selskabet udvirkede, at de to studenter fik et år til at forberede sig under kyndig vejledning af selskabets medlemmer i alt det, de skulle afdække. Og i de 5 år, de siden brugte til at gennemrejse og kortlægge landet til fods og til hest, sammen og hver for sig, sendte de troligt deres optegnelser hjem, og selskabets sekretær, Hjelmstjerne, blev mellemmand mellem dem og kongen. Han var også den, der oplæste beretningerne i selskabet og tog sig af de naturalier og herbarier, studenterne sendte ned. De selv kom tilbage til København i 1757, men arbejdet lå mere eller mindre urørt hen de næste 10 år. I mellemtiden var de to kortlæggere vendt tilbage til Island, hvor Egert Olafsson var blevet viselagmand, og Bjarni Paulsson var blevet landslæge. Egert Olafsson døde i en tragisk drukneulykke i 1768, men inden da havde han faktisk foretaget en første redaktion af det utrolig store materiale.
Den endelige redaktion blev der varetaget af professor Gerhard Schønning på Sorø Akademi, som var et aktivt medlem af selskabet. Resultatet af de 5 års arbejde var et enestående skrift, som i rige detaljer, egn for egn, beskrev landets tilstand, hvad angik naturens beskaffenhed og ressourcer, dets mærkværdigheder og dyreliv, og hvad angik havne, handelsvirksomhed og befolkningens sundhedstilstand. Som det fremgår af den samlede beretning, som består af mere end 700 trykte sider, var situationen ikke just til at prale af. Befolkningstallet var for nedadgående, landbruget skrantede, redskaberne var forældede, fiskeriet underudnyttet, og sult var almindelig og børnedødeligheden uhyggelig. Kongen lovede at sætte ind med hjælp blandt andet til nye jernredskaber, og Bjarne Paulsson arbejdede utrætteligt for oplysning og forbedring af sundhedstilstanden i landet. Samtidig begyndte en række andre veluddannede islændinge at arbejde for en reetablering af både landbrug og fiskeri, samt for en almen højnelse af befolkningens vidensniveau. Oplysningstiden bredte sig på den måde med en ny indre kraft i den islandske del af kongeriget. Et sidste lille enevældigt træk i forhold til selskabet kom i 1845, hvor medlemmerne blev indkaldt af sekretæren, som ved den tid var ingen ringere end H.C. Ørsted, til et ekstraordinært møde den 1. maj. Anledningen var modtagelsen af en skrive fra Christian den 8., som udover at være konge faktisk også var selskabets præsident, så der blev ligesom ikke noget at rafle om. Han pålagde selskabet at udarbejde et forslag til en ekspedition, der skulle gennemføres med korvetten Galatea. Kongens skrivelse indeholdt blandt andet følgende bemærkning. Vi have besluttet at afsende korvetten Galatea til de ostindiske farvande og navnligt til de nikobariske øer, over hvilke vi have højhedsret, for at foretage en videnskabelig undersøgelse over denne øgruppes naturprodukter og anvendelse til dyrkning og handel, hvorved den enkelte øs klimatiske forhold, hvor et etablissement måtte være at foretage, i særdeleshed bør tages i betragtning. Galatea skulle desuden besøge Trankeborg, Serampore, Bali, Batavia, Singapore og de kinesiske havne, som var åbne for europæere, foruden Manila, New Holland, New Zealand og andre øgrupper, som kunne være interessante med henblik på handel. Det var en større jordomsejling, som på en gang skulle tjene kongerigets og videnskabens interesser. Og de var endnu næsten sammenfaldende i disse enevældetider. Selskabet holdt flere møder for at udpege de medfølgende forskere, men meget tydede på, at kongen gerne ville sætte sit eget hold, og det fløj lidt frem og tilbage med navne og delvise uenigheder, som man jo ikke kunne tillade sig at sige særlig højt, og med konkretisering af opgaverne. Men Galatea kom afsted i 1845 på en jordomrejse, der varede i 2 år med kaptajn Sten Bille som leder. Efter hjemkomsten i 1847 var det planen, at alt skulle publiceres i et stort videnskabeligt værk på kongens bekostning. Men det var ikke så nemt, som det lød. Kongen selv døde i januar 1848, og med ham døde enevælden, og 3-årskrigen tog fart. De udpegede forfattere var i mellemtiden blevet udkommanderet til militær tjeneste, og den eneste samlede beretning var Sten Billes egen. Med hensyn til de hjembragte sager opstod der også en hel del splid om, hvem der skulle opbevare dem og hvor, men det løste sig efterhånden, og her ser I et eksempel. Afslutningsvis skal jeg sige, at efter enevælden sluttede i 1848, så fortsatte selskabets historie med at udfolde sig i København under helt nye vilkår. Det har siden 1899 haft til huse i et domicil på H.C. Andersens Boulevard, sammen med Carlsbergfondet. De to parter har haft et nært forhold til hinanden, siden brygger I.C. Jacobsen, som I ser her, udstedte et gavebrev i 1876, der overdrog både bryggeriet og hans formue til et fond, der skulle bestyres af medlemmer af Videnskabernes Selskab. Og her begyndte der en anden og meget interessant historie om nære bånd mellem samfundsnytte og videnskabelig udvikling. Den skal jeg dog ikke forfølge her. Jeg skal simpelthen slutte med et billede af et møde i Videnskabernes Selskab, malet af P.S. Krøyer i 1897, som dels er noget anderledes end det tidligste billede fra Holsteins Palæ, og som også adskiller sig fra de møder, vi har i dag, blandt andet i sammensætningen af mænd og kvinder. Ikke desto mindre viser netop dette billede den samme koncentrerede opmærksomhed vendt mod foredragsholderen, her biologen Jeppetus Steenstrup. På den anden side af bordet ses blandt andre kronprinsen, den senere kong Frederik den 8. ivrigt lyttende.
Så her har vi også altså et eksempel på, at de kongelige har fulgt med i vores virke. Billedet hænger på væggen i mødelokalet på H.C. Andersens Boulevard. Tiderne er skiftet siden da, men glæden ved at lytte til andre på tværs af videnskaberne er den samme, og jeg vil sige tak for opmærksomheden.